Mit hele merch er udkommet. Musemotten og den nye trætlampe. De er mega fede. Tjek dem ud. Derudover har vi stadig vores hoodie, vores longsleeve og vores popsocket. Tjek dem ud i beskrivelsen. Nyd videoen. God aften, herr Jones. God aften. Hvor er din advokat? Din forsvarsadvokat, han er på vej herned. Så vi burde faktisk være klar. Det er dejligt, du er ved at blive rask igen, så vi kunne få kørt retssagen igen. Du har jo haft lidt sygdom. Ja, vi får se ind der. Jeg glæder mig til afgørelsens time. Andre ord, jeg glæder mig til at sætte dig op i det dejlige fængsel. Med viden omkring, at du aldrig kommer ud igen. Nu får vi se, jo. Ja, vi får se. Godt for dig, de cigaretter der. Du røven. Goddag, herr Jones. God aften, Claes. Har de fodret dig vel i cellerne? Ja, udmærket. Udmærket? Det var godt at høre. Pas på hovedet. Super. Vi mødes deroppe. Nå, og de her, jeg vil lige have lov at sige, hvad end der sker i retsbygningen, så selvfølgelig intet af det personligt. Det er jo ren forretning. Jeg synes det egentlig I er rimelig godt om jer, men det var da bare lige, så vi alle var på samme side. Det er jo, really? Det er jo ren business. Så får jeg lige ordet. Er du med, Jones? Så ikke lige Bitch. Jones, du flyver håndjern af. Vil du stikke til mig? Ja, skal vi stå her over til venstre? Vidnerne har de bedt om at sidde derovre. Og det må være forsvaren. Ja, Claes Frank. Et her børg. Nå, herr Jones. Før vi går i gang, så er der lige et par ting. Jeg vil helst ikke have, at du siger noget, før det lige er gået igennem mig. I hvert fald. Og jeg vil faktisk helst ikke have, at du siger noget helt overordnet, medmindre jeg beder dig om det. Er der en med at sidde heroppe ved siden af? Undskyld, kom igen. Ja, det er okay. Ja, super duper. Og det er vigtigt, at du ikke bliver provokeret til at kommentere på noget, det politiet siger, fordi det mistænker jeg, at de er ude på at provokere til en reaktion. Og det kan vi helst ikke have. En personlig færre. Retten rejser sig. Skal vi også? Jeg vil gerne sætte jer. Vi kom i dag her den 7. august 2021 i forhold til den her retssag på Rusty Jones. Vi har både anklager Victor og forsvarer til stede, så det der kommer til at ske i løbet af den her retssag, det er anklageren får lov at starte, stille nogle spørgsmål til den tiltalte, og så har forsvaren også. Vi kommer til at køre ordet heropfra, så vi håber selvfølgelig, at der er ro og orden, når der ligesom bliver stillet spørgsmål. Super. Vi har nogle vidner, der sidder over til venstre. Vi har nogle publikummer. Hvis ikke publikummerne kan finde ud af at blive siddende, så bliver de henvist ud. Okay? Og der skal være helt stille. Jamen, lad os starte retssagen. Jeg skal høre forsvaren, om de ønsker lukkede døre i forhold til retssagen. Ikke lige umiddelbart. Jamen, vi forholder os med åbne døre, så. Jamen, den anklagede tiltalte Rusty Jones, hvis de sætter dem op ved siden af mig her, i tiltalte stol. Godt. Jamen, anklager, de får lov at starte. Ja. Jamen, Rusty Jones, du er som sagt, eller som tidligere oplyst, tiltalt foretrædelse af straffelovens paragraf 237, ved at den 8. i 5. 2021 er have dræbt Bagne Bagnsbølle, den 13. i 5. 2021 er have dræbt Louis Dior og Kian Larsen, sidstnævnte er, hvad er du allerede dømt for, den 15. i 5. er have dræbt Lamar Lourdes og Magnus Jensen, den 23. i 5. 21 er have dræbt Vlado Nielsen, Jimmy Poulsen, Hussein Hamid Ali, den 5. i 6. 2021 er dræbt
Elliot O'Neils, Jagnes Brin, Egon Svendsen, Kakker Hansen. Den 6. i 6. er dræbt Alex Jensen. Rust Jones, dit telefonnummer, kan du huske det? Nej. Du kan ikke huske dit telefonnummer. Jeg er lige opmærksom på, at de Rusty Jones, mens de sidder her i en dansk retssal, har ret til at tale sandt. Ret eller pligt? Pligt. Så, Rusty Jones, hvad er dit telefonnummer? 1234-5678. 1234-5678. Så du kender ikke noget telefonnummer 27-39-41-04? Nej. Kender du en herre ved navn Mikkel Grønlund? Er Jones? Ja. Det gør jeg. Du kender en mand ved navn Mikkel Grønlund? Det gør de fleste, vel? Det gør de fleste. Okay. I hvilken sammenhæng kender du herre Grønlund? Jeg var ansat under herre Grønlund i Københavns Politi. Okay. Hvilken stilling besad du selv, da du var under Mikkel Grønlund? Politiinspektør. Du var politiinspektør. Og hvad var Mikkel Grønlund på det tidspunkt? Rigspolitichef. Rigspolitichef. Var du på noget tidspunkt inden for de sidste par måneder forsøgt at opsøge Mikkel Grønlund eller skaffe hans telefonnummer? Nej. Hvad er din relation til Bagne Bagnsbøl? Jeg ved ikke, hvem det er. Du ved ikke, hvem det er. Okay. Hvad er din relation til Magnus Jensen? Jeg kender mange Magnus Jensen. Du kender mange Magnus Jensen. Okay. Så alle opkald, der er indgivet til politiet fra denne gerningsmand, har det jeg sluttet af med. Og så alle sammen er sluttet af med nogle specifikke bogstaver. Bogstaver er en enigma-kode. Når man oversætter den enigma-kode, så ender det ud i Rusty Jones. Hvordan vil du forklare det? Hvad fanden snakker du om? Er indgivet, der er nogle buks, der er indskrevet i slutningen af stort set alle beskeder til politiets alarmcentral. En række bogstaver, som via en enigma-kode oversættes til Rusty Jones. Hvad er det, jeg må gøre? Jeg forstår ikke helt, hvad jeg mener. Der som en slutning på alle beskederne. Hvordan vil du forklare det? Jeg ved ikke. Altså, jeg kender ikke noget til det. Vi har en Rusty Jones. Hans motiv. Hvad vi kan læse i rapporter. Der er han blevet fyret af Mikkel Grønlund. Og han har efterfølgende været mildest talt ekstremt sur på førnævnte Mikkel Grønlund. Ja, hvordan det? Men så lad mig tage den færdig. Derudover så har herr Jones, han har snart blevet standset af vores Cornelius Pedersen herover, som har konstateret, at han hostede ret hæftigt. Herr Jones, du hoster, når du taler. Korrekt. Har du været storryger? Hvad tror du selv? Hvad tror jeg selv? Mit bud er ja. Ja, jeg ryger. Kan vi vende tilbage til et tidligere punkt, der blev nævnt som en pointe, at han blev fyret af herr Grønlund og var utilfreds med det. Herr Jones, er du den eneste, der er blevet fyret af Mikkel Grønlund? Nej, det er jeg ikke. Er du den eneste, der har været utilfreds med en fyring af Mikkel Grønlund? Nej. Nej, det er du ikke. Herr Jones, er du den eneste i verden, der hoster? Det er uværet med mig ikke. Så vidt jeg ved, så er det jo ganske normalt at hoste, enten under sygdom eller kronisk. Så igen, det er jo det, man vil sige, er omstændighedsbeviser. Altså noget, der egentlig kunne underbygge et substantielt bevis, men det synes jeg egentlig stadig, der mangler at blive præsenteret. For det er jo sådan lidt løst, der bliver peget på ham. Det er jo igen ting, der kunne passe på alle og enhver, eller ikke alle og enhver, men mange personer i hvert fald. Er fra den aften, Kieran Larsen blev dræbt, som Rusty Jones har erkendt at have dræbt. Kom ud og kør, Tom, med hænderne over hovedet. Jeg beder om at forholde dig stille og roligt her, ikke? Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad du laver derude.
Jeg slog en person ihjel. Du slog en person ihjel? Ja, ja, det gør jeg. Som siger, at der er blevet dræbt en person med en kode, og hvor det er som en kode. Der blev Rush Jones set i en helikopter køre fra gerningsstedet. Så lad mig prøve igen. Hvad har du at sige til det? Du mener, du og jeg skulle have ringet til politiet. Jeg har slået Kian ihjel. Hvad er det, du prøver at sige, eller hvad? Korrekt. Okay, det kan jeg ikke noget til. Det kan du ikke noget til. Så vidt jeg er opmærksom på, at det kun Kian jeg, der er der stede. Ja, herr Jones, du behøver ikke... Jeg synes bare, du skal svare på hans konkrete spørgsmål, i stedet for at selv at begynde. Jeg klager, har de flere spørgsmål til den anklagede? Ikke på nuværende tidspunkt. Nej. Nogle spørgsmål fra forsvaren til den tiltalte? Ja, jeg vil gerne høre... Som bekendt er vi jo enige om, at det mor på Kian, det har du erkendt. Og du er også tidligere blevet i samme forbindelse blevet efterspurgt, om du kendte noget til de andre mor, hvilket du selvfølgelig benægtede, da det ikke har forbindelse. Må jeg høre dig, herr Jones, det mor, der er blevet begået på Kian, hvor i hvilke omgivelser blev det begået? Det blev gjort op ved et vandfald. Ved et vandfald? Så det er et naturområde, eller hvad? Ja, det var natur, træer, bakker. Ja, hvad tidspunkt på dagen var det? Okay. Ja, aften, tror jeg, omkring eftermiddag, sen eftermiddag. Aften, nattetid deromkring? Nej, ikke nat. Der var okay. Det mørkt. Er det utænkeligt, at der kunne have været andre, uden du vidste? Nej, det er ikke. Der har sagtens været en person her. Okay, så du kunne godt have gemt sig nogen i en busk, eller bag et træ, eller ja, hvad? Ja, det har du kunne have sagtens. Jeg ja, tjekkede okay. Ikke. Fint nok. Du tjekkede ikke. Hvad det hedder, nu vil jeg gerne høre anklageren. Hvad relevans har en tidligere sag, som han er blevet, som han har erkendt og er blevet dømt i for den her sag? Hvad skulle anklage? Det har den relevans, at herr Rusty Jones som sagt er dømt i den, som du også selv nævner. Og samtidig har vores gerningsmand sendt opkald til politiet fra samme lokation. Han har sendt et opkald fra samme lokation. Spore opkald på den måde? Ja, jamen der er sendt opkald fra det sted, Kian Larsen er blevet dræbt. Fra vores telefon, det telefonnummer jeg nævnte tidligere, som du siger, at du ikke har noget at gøre med. Hvorfor skulle et andet individ, end det individ, der har dræbt den, ringe til politiet og få det til at lyde, som om personen havde dræbt? Det er en vid. Altså, der er jo sindssyge mennesker i den verden her. Det ved jeg ikke. Men må jeg sige, ja, de eneste forfra. Ting, vi har fået præsenteret, det er, at i forbindelse med nogle opkald sendt til politiet, så er der en kode, der ved løsning har stadig til min kære klients navn. Og derudover skulle der være sendt et opkald fra en lokation, hvor han har begået mor, han har erkendt. Det umiddelbart for mig, der tyder det på, at der er nogen, der prøver at sætte ham op, fordi det der med, at koden bliver til hans navn, der kunne have stået hvad som helst. Alle kan jo skrive et navn. Altså, du kan jo potentielt begå et indbrud og skrive venlig hilsen Demi Lovato. Det betyder ikke, at Demi Lovato har begået indbruddet, kan man sige. Og derudover så, ja, et opkald, som som bekendt ikke stemmer med herr Jones' telefon eller telefonnummer. Og ikke rigtig noget, der ligesom ser ham på den måde heller. Det lyder lidt løst. Anklager? Jamen, der vil jeg have lov at henvise til vores videomateriale, som klart og tydeligt viser, at herr Jones kører fra det sted, lige efter opkaldet indgået. Ja, det viser jo bare, at de har været der samtidig. Det ville jo også give god mening, hvis man prøvede at iscenesætte nogen, at man ville tage dem i jagten. Så det synes jeg egentlig giver ganske udmærket mening. Færdig med direkte spørgsmål til herr Jones, så synes jeg, vi skal give pladsen videre til første vidne. Ender forsvaren har noget ekstra til for inden? Nej, jeg synes, jeg er kommet godt omkring alt. Ja, jamen herr Jones, hvis de sætter ham ned til deres forsvar, så virer vi pladsen til første vidne. Mit navn det er India Aziz. India Aziz, jeg gør dem opmærksom på, at mens de sidder i en dansk retssal, så er de pligt til at tale sandt. Jamen, anklager, værsgo. Herr Aziz. Du har stået i spidsen for den her efterforskning. Det er korrekt. Hvornår begynder I at have mistanke til, at det skulle være Jones, og på hvilket grundlag? Mistanke kommer på, at det er Jones, faktisk i begyndelsen af, at det her det sker. Rusty begyndte at være en del af de mistænkte, da det var, vi begyndte at kunne hænge nogle ting sammen. Det var nogle små ting, som ikke var særlig sikre, men det var så små ting som en dyb stemme og en hosten. Der, hvor vi virkelig fik vores mistanke, kommer efter drabet på Kian Larsen, som blev dræbt med en økse af, hvad vi har fundet frem til af våben. Skaderne på Kian var store, dybe stiksår, og de skader, der blev fundet på alle lig,
vi har fundet frem til, skulle være dræbt af ham af gerningsmanden. Jamen, forsvarer, værsgo. Ja, jeg synes jo umiddelbart igen, kun at vi har konstateret, at Rusty Jones begik mordet på Kieran, hvilket vi egentlig alle sammen er enige om. Det var det eneste, jeg fik ud af det her. Sådan lige umiddelbart over lidt andet. Men jeg har lige et par spørgsmål, for der er lidt, der ikke hænger sammen for mig. Altså udover at vi så kun har konstateret, at han begik mordet på Kieran, hvilket jo selvfølgelig er beklageligt og på ingen måde i orden. Var der noget, den økse I fandt, er det ikke en ganske normal tilgængelig ting? Er det ikke en ting, man kan købe i enhver hjem og fix eller anden forretning? Det er det nok. Så det vil sige, at en økse, det er værmandseje? Det kan godt være, det er det. Okay. Var der noget andet specifikt på den økse, I fandt ved Rusty Jones, der kunne kæde ham til de andre mor? Nej. Det er okay, ikke super. Andet end der var blod på fra Gian, og hvis man kigger på stiksårene, så er de alle sammen været på samme vis som dem på Gian. Ja, så alle er blevet slået ihjel med en økse, som alle kan eje. Og vi kan konstatere, at han slog øksen, eller Kieran ihjel med den økse der. Og det er jo fair nok. Det har han jo også erkendt. Må jeg høre, da I havde ham inde på daværende tidspunkt med hensyn til Kieran. Var han så mistænkt i sagen som enigma-morderen? Jamen, han var mistænkt, men han var ikke hovedmistænkt. Han lå rimelig lavt i sagen. Og hvorfor specifikt var det så ikke? Hvad er der så kommet til at bevise materiale siden, der kunne indikere, at Rusty Jones er enigma-morderen? Altså, fordi jeg tænker vel, I må vel ikke have haft nok beviser på daværende tidspunkt, hvis ikke I anholdt ham og også sigtede ham for at være enigma-morderen. Hvad er der kommet til siden sådan af specifikke beviser? Altså siden Kieran blev anholdt, og til nu, eller til anholdelsen i hvert fald? Vi havde ikke nok beviser på daværende tidspunkt, så han blev sigtet for det, han erkendte, og så har vi under tiden, han også blev løsladt. Men hvilket bevis er det, der er kommet til siden den anholdelse, der ligesom har kunne skille vandene, der ligesom har kunne bestemme? Og lad mig snakke ud, så kan jeg komme til det. De beviser, der er kommet, det er flere telefonopkald, der er blevet optaget. Det er flere billeder af beskeder, historier med koder. Jeg har flere telefonsamtaler med gerningsmanden, hvor han siger, hvis jeg knækker den her særlige kode, så finder jeg ud af, hvem personen er. Den her kode skulle være enigma-koden, hvor der står mit navn er Rusty Jones, som min anklager også sagde tidligere, så er det den kode, der ligesom skulle binde Rusty til den her sag her. Okay, så det endegyldige bevis, der er kommet siden I havde ham inden for mordet på Kieran, altså det der simpelthen har gjort, I har vidst, det var ham, det var, at der er en eller anden, der har skrevet mit navn er Rusty Jones, eller jeg er Rusty Jones, eller Rusty Jones i en kode. Ja, og okay. Lige med samme, hvad skal man sige, drabsmåde, som der er blevet ydet på. Det var der vel også før Kieran blev. Det var der også før, ja. Ja, så det er vel ikke noget nyt? Jo flere man finder, der er blevet dræbt på samme måde, jo højere bliver mistanken også for, at det skal være den her person her. Hvorfor det? Hvis du går ud og dræber en på en måde, og du dræber alle andre på samme måde, så tænker jeg, at mistanken stiger for, at det skal være den person også. Hvorfor det? Altså ja, der er begået flere mord, men der er jo ikke noget, der binder det til Rusty Jones, udover den kode, som kunne være skrevet af et andet, og som I mener, at siden anholdelsen på Kia er det bevis, der ligesom kunne dele. Det forstår jeg bare ikke. Det hænger ikke helt sammen for mig. At siden anholdelsen ved Kieran er det eneste konkrete bevis, det er, at nogen har skrevet Rusty Jones i en kode, som er blevet tilsendt jer. Men det skal du ikke svare på. Det er ikke mere et spørgsmål end mig, der bare undrer mig. Så nu vil jeg stille mit sidste spørgsmål. Udover det bevis med den kode, eller såkaldte bevis, omstændighedsbevis og ja, for mangel på bedre ord. Udover at I har knækket den kode siden anholdelsen, er der så et decideret bevis siden, der har kunne overvise, eller er det det eneste bevis siden anholdelsen på Kieran? Man kan sige, at vi kan gå tilbage til der, hvor jeg knækkede koden. Der ringede jeg ud til, det er ikke så meget sådan et bevis, det er mere en slags undrelse for mig. Men da jeg ringede ud til diverse grænser osv., fik jeg at vide, at Rusty brugte sit pas, lige efter jeg havde sendt. Han og ham er enigma har sendt koden til mig, hvor han afslører sig selv. Der var Rusty på vej ud af landet. Det undrer mig bare, at man vælger lige pludselig at nærmest flygte ud af et land, efter sin kode blev sendt. Flygte? Det er umiddelbart. Det er flygte. Ikke når han ikke har gjort noget, han ikke må. Jeg tror bare, han skulle. Ja, det er jo egentlig lige meget. Det er jo ikke spørgsmål til skranken. Det er jo igen ikke bevis. Det er jo omstændighederne, der befaler, det er sket. Om ikke andet, så kunne det jo eventuelt påvise, at der er nogen, der prøver at fingerere ham i sagen. Jeg synes stadig ikke, der er noget, der peger på direkte over ham. Er vi så uenige? Men
det kan man sige. Det er jo selvfølgelig bare en spekulation. Jeg har ikke flere spørgsmål. Velkommen til Sæt dig igen. Så skal vi sige hej til vidne nummer 2. Og hvad jeg lige har noteret ned her, så er det en Teddy Book. Okay, og her Book, er det rigtigt, at det eneste umiddelbare bevis, eller decideret bevis, der er kommet siden anholdelsen på Kieran, der har fået jer til at tippe skalaen, det er, at en kædebesked, eller en kodebesked har skrevet hans navn. Er det korrekt? Ja, sådan set korrekt, ja. Okay, så har jeg ikke flere spørgsmål. Tak for det. Den næste vidne er Cornelius Pedersen. Hvilket indtryk får du af vores gerningsmand? Gerningsmanden, jeg havde kontakt med, virkede meget skræmmende, men samtidig også meget intelligent. Han vidste godt, hvad han lavede. Jeg tror personligt, at det er en, der enten har gjort noget lignende før, eller har arbejdet omkring nogen, der har gjort noget før. Også efter, som du selv sagde, at den gerningsmand i mindst ting skulle være intelligent. Det virker ikke specielt intelligent, når hvis, lad os nu sige, det var Rusty Jones, at så ville han have tusind andre meget lettere og meget mere lovlige valgmuligheder, end at begå seriemord. Det virker ikke specielt intelligent heller. Og så gør det sådan. Godt. Nu skal I høre om. Nu har vi fået 5 forklaringer fra 5 forskellige vidner. Vi har hørt det fra Rusty selv, og vi har hørt det fra anklager og forsvar. Inden vi går videre til proceduren, så vil jeg høre, om forsvar og klienten har brug for lige 2-5 minutter. Jeg gerne. Ja. Jamen, vi holder lige 5 minutters pause, hvor forsvaren kan snakke med sin klient. Hr. Jones, så er sandheds team jo kommet. Jeg må selvfølgelig understrege, at nu er det super vigtigt, at du stadig forholder dig i ro og ikke siger noget som helst og lader mig føre over. Jeg føler, at jeg har godt styr på det, men det kan jeg jo kun have, hvis du følger med, hr. Jones. Ja, og så lige inden vi går ind til sidste gang, vi er jo stadig bekendt med betalingen, ikke også? Den er vi stadig enige om, jævnfører kontrakt. Hr. Jones. Ja, de burde være overført med det samme. Ja, fortrinligt. Jamen, vi fortsætter. Alle rejser sig op. Nu har vi hørt, hvad anklageren har forberedt. Vi har hørt forsvaren. Vi har 5 vidner igennem. Så nu skal vi igennem til selve proceduredelen. Så anklager, først og fremmest, jeg skal høre, hvad I ligesom går ud fra og vil dømme, eller ja, går ud fra, hvad dommen ligesom skal ligge på. Før vi lige går dertil, så vil jeg gerne lov at anmode om, at Teddy Book lige kommer op i vidneskranken en gang. Ja, men selvfølgelig. Hvis Teddy Book har ekstra at tilføje, og Teddy, jeg gør dem opmærksom på, det er stadigvæk en dansk retssal, så du har pligt til at tale sandt. Selvfølgelig. Fantastisk. Jamen, anklager, ordet er deres. Ja, Teddy Book, du har skrevet en relativt lang rapport på alle dødsfældene. Du beskriver blandt andet, hvordan at hvilke skader I finder på dem, og hvad I finder på personer osv. Jeg ved, om du har mulighed for at gennemgå det første gang, for at give os et indblik på, hvordan... Det var da at utroligt med alle sammen. Kan ligge sammen med de andre. Vi skal lige bede... Kan vi lige få... Rusty? Den anklagede til sig til dig. Rusty, spørge dig noget til dig. Er der noget, du vil spørge om, Rusty Jones? Hvornår så jeg vil godt bede mig om at sætte dem ned. Teddy. Hvornår så du sidst, Mikkel Grønlund? Det var det værste politiarbejde, jeg nogensinde har set. Rusty? Rusty Jones, sæt dem ned på deres plads. Ja, din mor. Anklager, hvor mange mor du sagde, det var. Mange mor har jeg ikke her. Hvor mange mor har jeg begået? 11 mor. Vi er nødt til at stoppe retssalen, hvis ikke de sætter op ned nu. Fucking højdommer, mand. What? Jeg er kvinder. Okay. De 11 mor. Det er mig, der begået de mor. Hold da kæft. Ej, Rusty, nu stopper du. Det mener han ikke. Det passer ikke. Jeg synes, vi skal høre på, hvad han siger. Lad der mand tale ud. Nej, han mener ikke noget. Jeg synes, vi skal høre, hvad det er, han siger. Hvornår så du sidst Mikkel Grønlund ind her? Jeg kan se, Mikkel Grønlund er lang tid. Det føles så godt, mand. Jeg ser ham ikke der på vejen. Han råbte efter mig. Ej, dommer, vent lige et øjeblik. Lad ham lige tælle ud her engang. Fandt du nogensinde hans liv, hva'? Fandt du nogensinde hans liv, end det her? Du dræbte Mikkel Grønlund. Om jeg har dræbt Mikkel Grønlund. Han hævde efter, hvad jeg om han gjorde. Så vil du være dommer. Skud og fortære med dig, mand. Kan du sænke hånden? Fuck jer alle sammen. Jeg er bare bedre. Ses i helvede. Her er Rusty Jones. Jeg vil godt bede dem om lige at sætte dem ned sammen med deres forsvar. Det skal gå rigtigt til. Nå, jamen oven på den episode, så tror jeg sgu ikke, vi har mere at sige. Nej, jamen Rusty Jones, jeg skal bare lige høre. De erkender simpelthen alle disse mor, som politiet de anklager dem for. Det er faktisk morsomt, at de kun finder 11. Og der er mange flere.
Men ja, jeg kender. Okay. Så ændrer det sig jo til en helt anden sag. Ja. Jamen, jeg voterer lige hurtigt med min kompagnon, og så er vi tilbage om to. Så jeg vil bede dem om at blive siddende. Ja, anklager. Så vil jeg gerne have lov at fremlægge lave procedure nu her, hvis at vi har behov for at fortsætte med vidne. Jamen, så, værsgo, anklager. Ordet er deres. Anklagemyndigheden nedlægger påstand om straf. Anklagemyndigheden har en videre nedlagt påstand om, at tiltalte bør idømmes fængsel på livstid på baggrund af gentagende overtrædelse af straffeloven. Efter Rush Jones har foretaget flere personfarlige gerninger og begået flere umotiverede mord samt er til fare for den offentlige fred. Ja, vi har ikke noget at sige til det. Eller, nej. Det har jeg i hvert fald ikke. Jeg ved sgu ikke, om Rusty har. Han er jo sin egen, åbenbart. Jamen, 2 minutter. Så vil der være dom. For helvede, Rusty, din kejl. Fucking sagde det til dig, mand. Jesus. Ja, det er 2 vist en drenge, det der. Ja, det har han sgu ikke engang fortalt mig. For helvede, Rusty. Hvad er Klaas? Du kender mig godt. Ja, det tror jeg sgu også. Det tror jeg sgu også. Det er næsten nævligt, at jeg kommer om det inden jeg var. Slukker du ikke snart den cigaret, Rusty, for helvede. Lukker du, Klaas. Godt. Der er i dømmes dom, så alle rejser sig op. Rusty Jones. 10 kendes for ret. De er kendt skyldige følgende. Straffelovens paragraf 81a. Straffelovens paragraf 237. Og straffelovens paragraf 261, styk 1. En bødestraf på 1.650.000 plus 50.000 kroner i retslige omkostninger. Efterfølgende så er de blevet idømt en ubetinget forvaringsdom. Så det hedder brød, vand og brød det næste mange, mange år. Retten er hede. Ja, hvad kan jeg sige, Rusty? Tak for den her gang. Tak for den her, Klaas. Det var hyggeligt. Held og lykke. Held og lykke. Ja, du tager ham vel bare her i sidst. Det er vel det eneste gang. Ja, tak. Tillykke med det, hvad kan jeg sige? Hvor er det? Hvorfor folk de klapper? Jeg vil sige, at vi kører med den anden hold mod fængslet. Bare til 0-4 skift. Rusty, ren nysgerrighed. Hvorfor var det, de erkendte det hele? Fordi jeg har opnået mit mål. Hvad var dit mål? Jeg fik min nævn. Han ødelagde mit liv. Så jeg tog hans. Ret skal være ret. Ikke sandt. Jeg er politibetjent. Men tog mig ind, ja, det føles så godt. Det var den bedste følelse, jeg har haft i mit liv. Joss, du må have siddet inde i lang tid med alt det der. Du har ikke ville sige noget til vores afhøringer. Så du må have holdt på det længe. Mit liv er livet slut. Det gør jeg ikke noget. Hvad er det her? Det er det andet station, Rusty. Rusty, de kom ud. Og så nu er de til at tage sig godt af dig herfra. Må have fortsat et godt liv. Nu har du selv valgt, hvordan du vil leve det. Og så tak for samarbejdet her til sidst i hvert fald. Hjælp en del. Vi ses snart, India. Hjælpede. Så vi kommer aldrig nogensinde til at se hinanden igen. Og du må have det rigtig, rigtig godt, ikke? Det er lige meget. Vi ses, Rusty fucking Jones.
Betty, der er meldinger om selvmord i fængslet. Rav 10-12, så skift. Rusty Jones er klokken 18:24 afgået ved døden. Prøv 10:52 skift.